Jeg vil her lave en gennemgang af øvelse 358. Vi får oplyst, at vi har en stikprøve på 1200 vælgere, og antallet af personer, der vil stemme på listen CC, det betegner vi altså med X. Så X er altså binomialt fordelt med en antalsparameter på 1200. Ved den her meningsmåling, så viser det sig, at der er 216, som svarer til 18% af de her 1200, der vil stemme på liste CC. Så får vi også at vide, at ved sidste valg var der 16%, der ville stemme på liste CC. Så det vi skal finde ud af, det er, om tilslutningen til det her valg det har ændret sig siden sidst. Så vi laver en hypotesetest, og derfor så skal vi først opstille en nulhypotese. Nulhypotesen, den tager vi gerne som det her med, det er uændret. Der er ikke sket nogen ændring. Så her der laver vi altså en nulhypotese, der hedder, at liste CC har uændret tilslutning i forhold til sidste valg. Så kommer så den alternative hypotese. Det vil sige, hvis det er, at det ikke passer, at vælgertilslutningen den er uændret, så skal vi altså have vores alternative hypotese. Og den kalder vi H1. Og den siger så, at liste CC er gået frem siden sidste valg. Og så skal vi vælge et signifikansniveau. Hvornår vil vi ligesom acceptere, at de er gået frem, eller hvornår vil vi ikke acceptere det. Og vi indsætter altså det her, eller vælger det her vi har fået valgt det her signifikansniveau på 5%. Så, til selve opgaven. Vi starter med spørgsmål A. Nu skal vi altså bestemme sandsynligheden for, at x er større eller lig med 216, hvis nulhypotesen er sand. Det vil sige, hvis nulhypotesen er sand, så vidste vi jo, at der stadigvæk er denne her vælgetilslutning på 16%. Så det vil altså betyde, at vores sandsynlighedsparameter, den må være på 0,16. Samtidig ved vi også, at i vores stikprøve her, der er der 1200, der er blevet adspurgt, så vores antalsparameter, altså med antallet i stikprøven, er altså på 1200. Så har vi fået defineret de to størrelser. Nu skal vi så bestemme sandsynligheden for, at denne her, der vil være mere end eller der er 216 eller derover, der vil sige, jeg vil stemme på liste CC, hvis det er, vi har en antalsparameter eller en sandsynlighedsparameter på 16%, det vil sige, hvis der stadigvæk er de her 16%, der gør sig gældende, ligesom ved sidste valg. Så vi skal op på P, sandsynligheden for, at x er større eller lig med 216, så skal vi jo så summere. Vi summerer fra i, der er lig med 216, og så op til de 1200. Så vi starter altså på de her 216, som vi skal have med, og så sætter du alle værdier over 216, og det vil sige op til de her 1200. Det vi så skal summere over, det er jo vores binomial koefficient, som vi har et antalsparameter på 1200, og i, som jo altså angiver, hvor mange der skal stemme på partiet i hver omgang. Der er det ganger vi ved vores sandsynlighedsparameter. Vi kunne skrive p, vi kan også lige skrive de 0,16 ind. Der var jo i, der skulle stemme på listen CC. Så ganger vi med sandsynligheden for, at man ikke stemmer på liste CC, det vil sige 1 minus 0,16. Og det opløfter vi jo så i de resterende, det vil sige dem, der ikke stemmer på liste II, det må være 1200 minus i. Så nu finder vi altså, at sandsynligheden for, at der er mere end 216, der vil stemme på liste CC til valget, den er altså 0,034 eller 3,4. Så 3,4%. Så sandsynligheden for, at ja, netop der er mere end de her 216, der stemmer på liste CC, altså de 216%. Så er spørgsmål B. Nu skriver jeg ikke lige hele konklusionen, det må I selv gøre. I spørgsmål B, der skal vi så sige, hvad kan vi konkludere herudfra? Jo, vi kan se, vi har et signifikansniveau. Nå, på 5%. Vores sandsynlighed, altså de her 3,4%, de ligger under vores signifikansniveau. Så 3,4%
kontekst er mindre end signifikansniveauet, på 5%. Derfor må vi forkaste vores nulhypotese og acceptere den alternative hypotese. Vi kan altså konkludere, at listen CC er gået frem siden sidste valg. Det vi kan se, det er jo, at sandsynligheden for, at listen CC, den ville have fået 216 til at sige, yes, jeg stemmer på liste CC, den er på 3,3%, hvis partiet vel at mærke stadigvæk har de her 16% vælgeopbakning. Vi vil gerne sige det, kunne sige det på et signifikansniveau på 5%, det vil sige, hvis det har været 5% eller derover, så vil vi sige, jo, det kan vi faktisk stadigvæk godt acceptere, men sandsynligheden er altså kun på 3,4% for, at vi vil få 216 til at sige, jeg vil gerne stemme på liste CC. Derfor bliver vi altså nødt til at forkaste den her nulhypotese, og vi må tage imod den alternative hypotese, og derfor så ved vi altså så, at listen, og ikke linsen, sådan der, CT er gået fra. Jo. Så tager vi spørgsmål C. Nu skal vi bestemme en række forskellige sandsynligheder. Vi skal bestemme sandsynligheden for, at der er 215, 214, eller 200, mindst 215, mindst 214 eller mindst 213, der vil sige, at de vil stemme på liste CC i denne her stikprøve. Så vi skal altså bestemme P af x større eller lige med 215 først. Så nu er jeg en lille smule doven, så jeg kopierer lige det udtryk, vi har heroppe. Nu skal vi jo så ikke summere fra 216, men vi skal summere fra 215, ellers er udregningen den samme. Det her, det gentager vi. Jeg kopierer lige det hele to gange og retter værdierne til. Vi havde det for 214 og 213 også, så vi skriver lige 214 her. Og 213. Og så skal vi også lige ændre de værdier, vi rent faktisk summerer over. 13 der, og 214. Sådan der. Så, det var sådan set spørgsmål C. Bestemt sandsynligheden, P er lige med, eller sandsynligheden for, at x er større end 200, større lige med 215, større lige med 214, eller større lige med 213. Så vi kan se, at sandsynligheden for, at x er større end lige med 215, den er altså på ja, knap 4%, større end 200, større eller lige med 214, den er på 4,7%, større eller lige med 213, der bliver den altså på 3,5%, eller 5,5%, undskyld. Okay, så skal vi angive den kritiske mængde for denne højre side test. Ja, så er så spørgsmål D. Den kritiske mængde. Sådan der. Den kritiske mængde bestemmes. Hvis vi ser på vores værdier heroppe, så kan vi se, altså den kritiske mængde, det er jo, hvilke værdier får os til at forkaste vores nulhypotese. Det vil sige, hvilke værdier kan vi sætte ind her, hvor at vores sandsynlighed den var under 5%. Hvis vi indsatte, at x skulle være større end lige med 216, så var vi altså i den kritiske mængde, fordi vi lå på de 3,4%. Det vil sige, at vi blev nødt til at forkaste vores nulhypotese. Så går vi lidt op, eller går lidt længere ned. Hvis vi nu siger, at der skal være mindst 215, der siger god til liste CC, så kan vi se, så er sandsynligheden nu kommet op på 4%. Men det er stadigvæk for lidt. Vi ligger stadigvæk i den kritiske mængde, hvor vi ligger under de 5%. Hvis vi har at 214 eller derover vil stemme på liste CC, så ligger vi stadig i den kritiske mængde, fordi vi ligger jo stadigvæk på 4,7%. Det vil sige stadig under de 5%.
Men hvis vi nu siger, at vi har 213 eller derover, der skal stemme på liste CC, så når vi op på 5,5%, vi er altså uden for den kritiske mængde. Her, hvis der er 213, der siger, at vi vil gerne stemme på liste CC, jamen så siger vi altså sandsynligt for, at der er 213 eller derover, der vil stemme på listen. Den er altså på 5,5%. Det vil vi så have accepteret på vores signifikansniveau ved på 5%. Det vil sige, at den kritiske mængde, den kan vi skrive op som kritiske mængde, det er lige med mængden, skriver vi i tuborg-parenteser. Den kører altså, 213 skulle ikke med, men det skulle 214. Vi skal også have 215 med, 216. Og så har jeg ikke lyst til at skrive alle sammen, alle tallene, fordi den går så helt op til 1199 og op til 1200. Så den sidste værdi, vi har med her i vores kritiske mængde, det bliver altså de her 1200. Så har vi bestemt vores kritiske mængde fra 214 og op efter. Så skal vi lige se på i'en her. Omregn angivelsen af den kritiske mængde til procent, og angiv, hvor stor en tilslutning i procent skal være i meningsmålingen, for at man på et signifikansniveau på 5% kan konkludere, at liste CC er gået frem. Så vi skal altså finde ud af, hvor mange procent tilslutning skal vi have i denne her meningsmåling, for at vi kan sige, at listen er gået frem. Jo, men vi kan se, selvfølgelig, hvis vi tager de 1200, det er en del af den kritiske mængde, så er 100% stemt på listen, så vil vi sige, at partiet er gået frem. Jo længere vi går ned, jo mindre procentdel vil vi have. Det vil sige, at den, vi er interesseret i at se på, det er altså de her 214, fordi det vil være den laveste antal, hvor vi vil forkaste nulhypotesen, og i stedet for sige, at partiet er gået frem. Så vi skal altså have de 214, og det deler vi med 1200. Vi kan også bare skrive inden for antalsparameter. Og vi vil gerne have en afrundet værdi. Det vil sige, at der skal minimum være 17,8%, der stemmer, der vil stemme på liste CC, for at vi kan sige, at partiet, eller at listen, er gået frem med denne stikprøvestørrelse. Når jeg skulle med denne stikprøvestørrelse, så er det jo netop fordi, det er i denne her undersøgelse, hvor vi har de 1200. Hvis det var, vi havde haft en anden stikprøvestørrelse, så ville det kunne være en anden værdi. Men det her, det var i hvert fald en gennemgang af denne her opgave. 3,58.